Danish Foreign Minister Lars Løkke Rasmussen announced that he and Greenlandic Foreign Minister Vivienne Motzfeldt will meet with Marco Rubio and J.D. Vance at the White House tomorrow. God formiddag. Gør det lidt kort. Jeg skal med fly lige om lidt. Forsvarsministeren og jeg har været udenrigspolitisk nævn i dag, fordi vi fandt det naturligt at orientere udvalget om, eller rettere sagt nævnet, om den seneste udvikling i relationen Danmark, Grønland, rigsfællesskabet, USA, inden Vivienne Motzfeldt og jeg i morgen får det møde, vi har bedt om med den amerikanske udenrigsminister. Om det kan jeg så i øvrigt oplyse, at den amerikanske vicepræsident J.D. Vance har ønsket også at deltage i det møde og vil være vært for det møde, som derfor afvikles i det Hvide Hus med ham som vært og også med den amerikanske udenrigsminister. Og vores baggrund for at bede om det møde, vi nu har fået, har jo været at flytte hele den her diskussion, som jo ikke er blevet mindre anspændt, siden vi var i nævnet sidst, ind i et mødelokale, hvor man kan se hinanden i øjnene og tale om de ting. Og derfor har jeg egentlig ikke yderligere bemærkninger, før vi afholdt det møde i Washington i morgen.